Og her til morgen er vi vågnet til det her skægeri, og det er en stakkels gris, der er på vej til markedet på en motorcykel. Den skulle spændes fast, den blev vejet, imens den var meget bange. Det er meget, meget smukt her. Så motorcykel her. På vej til markedet. I baggrunden kan vi se søen. Hej Smukke. Hej. Hvad laver vi lige nu? Hej, vi er. Og vi har set, Pil, kan du ikke lige fortælle, hvorfor det var, jeg skulle tage kameraet frem? Fordi at du skulle se de største bananer, vi har set indtil videre. De er cirka lige så store som dem, vi køber hjemme i supermarkedet indtil videre. Men de er stadig grønne. De mangler lige farven, før man kan høste dem. Måske smager de også godt. Altså Olivia, hun kan bedst fra min klasse, hun kan bedst lide at spise grønne bananer, fordi at de synes, hun er mere knæsende. Og der hænger også en anden bananplads her. De kan lige have et sted, hvor de planter bananer. Og Jens, du skal også lige filme herop til højre, så kan man se, hvordan bjergene rejser sig lodret op med en lidt tåget sky på toppen. Det er en meget flot dal, vi går i. Jeg ved ikke, om der er aber i det her område. Men det tror jeg måske, der er, for der skulle altså være mange pattedyr her. Ja. De er bare der, som til at se. Bjergene deroppe, det ser pænt ud. Jeg så det ligesom gennem byen på en anden vinkel i billederne. Ja, der er flot der, hvor der er nogle stejle bjergsider. Og der er meget høje bange. Det er rigtig regnskovsagtigt her. Og så står der lige nogle okser derovre. Ja, de skal nok hjælpe med at pløje jorden til, der skal slå lidt ris eller et eller andet. Nu kom vi forbi en købmandsbutik på vejen her, hvor vi købte en, hvad der viste sig at være en kanel-sandwich på hvidt brød. Med smør. Med smør. Og det lykkedes også at få handlet. Der findes også brød. Silja Lys købte 3 små poser chips og en sandwich for 3,5, tror jeg, hun betalte. Tak, jeg skal ikke have mere. Og det er sådan mest slik og den slags sådan luksusvarer. For jeg tror, at man er egentlig selvforsynende, så det her det er sådan noget specielt, man køber. Og udenfor løber en masse høns rundt og forskellige andet. Og en masse børn. Det var i denne lille forretning, at vi fik vores te. Og man kunne købe alt muligt. Og nu er vi på vej videre hen til grotten. Og det foregår på den her vej her. Så ikke nogen, der har sat den der blomster. Jeg ved, om der er noget, der gror derinde. Jeg synes, stilen er sådan meget porøs. Og meget spindelvævsagtigt. Godt sted for en huled. Hvad siger du, Pil? Der er 3 meter ned det her. Og der er længere. Silja Lys, hun er på vej ud over kalenderet. Den var til mamma. Nu er vi helt oppe, hvor grotten starter. Vi kommer op ad den her trappe. Der er et fint skilt. Og her går vi så ind i hulen. Forsvinder ind i bjerget. Skal man ofre lidt til hulerne, så de ikke forskrækker en? Forsvinder ind i mørket her. Dernede i mørket kan vi se Gudern og Birke og vi ejer, der bevæger sig. Dernede er vi på vej nu. Nu er vi gået endnu længere ned, og man kan se et lys langt nede. Man kan ingenting se ellers, men hvis man med kameraet, det kan slet ikke. Man kan se noget blå, der går dernede. Det er faderkub. Her har vi en, hvad er det, en stalakit? Ja, der bliver knækket af. Knækket af, eller hvad er det? Stalakit, er det dem, der kommer ned fra, eller? Deroppe. Og Pil, den glimmer helt, når man rører ved den. Den er meget, og det er sådan våd, sådan lidt fugtig. Det er det vandet, der afsætter. Jeg har lige nu uden styrthjelm og uden en guide. Så vi skal passe på, at vi ikke får en stalakit i hovedet også.
Vi er simpelthen på vej ned i mørket. Jeg kan garanteret ikke se bil. Hun står lige her foran mig. Og kameraet er meget mørkt. Der er små lys. Det her ser helt vildt ud. Wow, der er en helt palme. En palmestørrelse. Her har vi en Buddha. Guld. Det lys, man kan se i baggrunden, det er elektrisk. Den store hule her. Ja, det er Silja-lys, der synger. Og hernede havde vi moderen, tror jeg det er. Bjergets moder, statuen. Og så er vi ude af grotten igen. Kong Durglam, Kybrøv Tong Dong. Jeg ved ikke helt. Ej, det er den, der hedder Dong Hurmar. Og her var indgangen. Og det er det her store bjerg, de har været nede i. Meget imponerende. Og mere end lodret op af grotteåbningen og ud af de her flotte rismarker. Så må jeg ikke godt sidde på dine skuldre? Silja-lys, hun har gået hele vejen. Nu er vi på vej tilbage op igennem den her dal og naturreservat med rigtig gamle kiler. Ja, er han ved at lave hul til kilen, eller hvad det hedder, sådan en navlen tror jeg det hedder. Og jeg er kommet lidt bag efter de andre. Vi er på vej op til vandfaldet. Og her er en meget flot syn her. Det er altså forstørret rigtig meget. Og her har vi kulturmøde. En masse børn. Og en europæisk dame, der står med sit kamera. De søde børn. Sinjao! Så vil de se, hvordan. Con đừng cho tí thôi. Đánh nó. Cảm ơn. Man kan også en fin bro her. Jeg skal også være med. Der kommer Silja-lys. Vi er på vej opad til vandfaldet. Og der er meget kultiveret område her, en masse rismarker. Og broer mellem de små vandløb og alt muligt. Vi tror, det er rismarker, som de brænder af. Ja. Det er ikke sæsonen for at dyrke dem. Det er for tiden. Den grotte, Nede ved broen, der går inde i, bøfler. er lige til venstre derfor, hvor far filmer. Her har vi fået lov til at gå ned gennem marken her. Og det er meget fornemt. Det her. En meget hyggelig lille hytte her. De bor på pæle. En sød dame. Vi kommer godt til hendes. Vi kan høre noget vand, der løber. Og vi har fået lov til at gå ind over en bondemands marker her. Og nu kan vi høre noget vand. Og vi går igennem sådan en bananpalmelund her.
Og det lyder som om det er inden for en grotte. Ja, det kommer. Der står guden. Man har næsten kunne høre vandet på videoen. Det her, det er vildt. Jeg er virkelig glad for, at vi fik lov til at gå ind over den her bondemands mark, for her er et underjordisk vandfald. Det bliver over her. Vandfaldet. Og hvis det nu var regntiden, så er der væltet en masse vand dernede, kan man se. Ja, det løber simpelthen ind i bjerget. Ja. Og ned i den her grotte hernede, som umiddelbart ser ud til at fortsætte. Og vi ved ikke helt, hvor langt ned. Det ser ud som om, det fortsætter den her. Vandet må jo løbe et sted hen derovre før. Vi stod derovre før. Og nu kan vi så se længere ned her i grotten. Vi kan høre vandet. Det løber nedad og nedad og nedad hernede. Og hvad der er dernede bagved, det har vi ingen chance for at finde ud af. Andet end det nok må være en kæmpe stor underjordisk sø, fordi vandet bliver ved med at løbe nedad. Ja, og her løber også en sø, Det ser helt vildt ud af heroppe. Hold da op. Vi kan høre vandet i baggrunden. Det her, det er den anden underjordiske flod, der kommer her. Og vi går op ad den her. Man kan se den kommer her. Her lodrette klippevægge. Tænder. Og hernede er der flagermus. Man kan lige se den. Så kommer den igen. Ja, der kom den. Overløbet det sidste, man så til Gudrun Holk, og hun fulgte et flodløb op igennem her. Så er vi kommet herop igennem kløften. Gudrun er kommet lidt længere og følge stien. Og der er flagermus dernede. Hele vejen til den vej, vi er kommet fra her. Det er vildt. Der var en masse flagermus dernede. Og det var altså her, at floden løb ind. Lige bagved her, der var alle de optagelser fra den underjordiske flod. Og da vi kom ud af grotten, så vi vandfaldet herfra. Det er det her over bagved. Men i virkeligheden, så var det her med den underjordiske flod endnu flottere. Det var et underjordisk vandfald. Kæmpestort. Vi havde bare regnet med, at det så sådan der ud. Og nu går vi på lov til at gå på bondemandens mark. Og her bor bondemanden og hans familie. Deroppe ligger vandfaldet, og vi kan og vandfaldet ligger her. Vi kan se vandet, der løber. Og her er der helt tåge. Og på toppen af bjerget. Og på vejen tilbage, der mødte vi dem her, og lige placeret dem. De går selv ned uden en hyrde. Så er vi på vej ned igen. Ja, 13% den her i hvert fald. Det kan man ikke rigtig se. I baggrunden ligger masser af bjerge.